Hvad de kører der væk, sagde mor til mig. Hvad gør vi nu? Jeg gik i skole i mange år, røg på fabrik og fik mavesår. Og så en dag sparkede bossen mig ud. Hvad gør man så, lille du? Og tiden gik, og jeg gik med. Jeg fløj afsted, fra sted til sted. Og gadens lyse fugle fløj ud og sang. Hvor skal vi hen, lille du?